det her et projekt, der startede i samarbejde med kirkerne fra Langeland. Det foregik på den måde, at to præster henvendte sig til os, og de var blevet inspireret af fangekoret fra Vredsløs og Lille. Og de tænkte sådan noget, at det kan vi da også lave noget lignende. Jo, siger jeg så, det synes jeg, der er en rigtig, rigtig god idé. Nu er det sådan, at der hvor vi kommer fra, der er det nogle gange rigtig, rigtig svært at igangsætte aktiviteter. Og vi har ikke altid så stor en succes med det. Men jeg var med på, at det skal vi prøve, og de stillede to korledere til rådighed. Det er Fie og Sabina, der er med i dag. Og jeg forberedte Fie og Sabina på, at nu må jeg altså ikke blive ked af det, hvis der ikke kommer så mange den første gang. Vi har ikke så god en succesrate, det der med aktiviteter. Og den første gang, der sad der 8 mennesker. Og det er mange i forhold til, hvad vi plejer at være. Så jeg havde forberedt det på, at der kommer måske 2 eller sådan noget lignende. Og så er det så bare stille og roligt vokset derfra til det, der er i dag. Det var også sådan, at i starten, der vi fortalte jo det her, hvad det skulle handle om, kort, og de nok også skulle ud og optræde. Ej, det skulle de i hvert fald ikke. Nå nej, sagde vi. Vi prøver bare, vi starter med at synge lidt her. Og så gik der nogle gange, og man fandt ud af, at det her, det er da faktisk det rart at være med til. Og så begyndte de faktisk, at den her sang her, den kan vi godt tage med, hvis vi skal ud og optræde. men det vil sige, at det er ikke noget problem i dag, det der med, at vi skal ud og optræde. De glæder sig hver gang, vi skal afsted. Det er også sådan, at det har været sådan flere gange, hvor snakken har været, den her lærer vi aldrig. Vi lærer den aldrig. Men alligevel har der bare været så stort et gå-på-mod med det her. Og jeg ved ikke, altså vi snakkede om det på vej herover, det her musik kan. Det er nemlig noget helt fantastisk. Det kan bare så meget, og det giver bare så meget til fællesskabet ude hos os. Og nu er vi jo også så heldige, at kirkerne faktisk har sagt ja til, at de vil fortsætte med at betale de her 2 korledere til os. Så vi bliver ved. Jeg havde huset fuld af vind.
hjerte ved godt, hvad de ønsker sig at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage med varme dag, du er hos mig. Om, at det kor her, det har fået en kæmpe, kæmpe betydning for os på hjørnet. Og nu vil jeg læse nogle af de udtalelser op, som korets medlemmer, de kommer med. Det er, at vi har en fornemmelse af, at vi hører til, og vi har noget vigtigt at stå op til. Det har været med til at styrke fællesskabet og givet et øget ansvar over for hinanden. Det at synge sammen, det virker bedre end medicin. Det virker faktisk bedre, end at gå hen og tage en pille. Det har effekt på øget livskvalitet og livsglæde, og så har det styrket selvtilliden. Og der er faktisk også nogen, der mærker det, når de så kommer ud, for eksempel i deres flexjob, og de kan mærke, at de har fået boost på selvtilliden, bare af at være med i det kor her. Og der går faktisk længere og længere imellem de dårlige dage, og vi er med til at nedbryde tabuer. Vi vil os. Og det, at der var to fædre heroppe, der så os til en barnedåb, og pludselig fandt ud af, at vi skulle have nogle penge, det har betydet rigtig, rigtig meget for os, at der var nogen, der så os, uden vi egentlig vidste af det. Og det er vi rigtig glade for, og derfor sagde vi selvfølgelig også ja til, at vi skulle være med i dag, fordi det er vi meget taknemmelige for. Og den næste sang, vi skal synge nu, den hedder Vi har fået den smukkeste gave. Og den er ret sene i forhold til det her, fordi vi har simpelthen fået den mest fantastiske gave med det kor her. Så kommer næste sang. Vi har fået den smukkeste gave. En ny dag er på vej. Solen skinner. Som sagt, så har korets medlemmer, hver gang der er kommet en sang, så er de sådan sprunget ud i det og bare, ja, nu gør vi det. Lige indtil den dag, hvor korsangerne de kom og præsenterede en afrikansk sang for os. Ej, nu er det de der gået helt på fløjten, tænker jeg. Men det mest fantastiske, det er jo, det bliver lige afprøvet et gang, og så pludselig så vokser der bare et
selvtillid og et mod på, jamen, selvfølgelig kan vi også det. Så den næste sang, det er en afrikansk kærlighedssang, der handler om en mand, der ikke kan få den engel, han gerne vil have, og ikke har penge og geder nok til at købe den. Det er ikke altid, vi kan tage den med, for den hører sig op til, når vi skal ud til Daphne's arrangement. Og bare lige for at knytte en lille historie til den sang her, så er det sådan, at da vi blev præsenteret for den, der skulle vi
tror, det var 4 dage efter, vi skulle ud og optræde om aftenen, og det var ikke sådan, man kunne øve imellem. Og vi nåede at synge lige igennem til den her øvedag om fredagen, og så siger korlederne, ja, den kunne ellers være god at tage med der, når vi skal ud og optræde på torsdag. Det gør vi sgu, sagde det. Og det synes jeg simpelthen, det er så sejt, det her med, at vi jo en vej igennem en gang. Ja, selvfølgelig, den skal vi have med. Det hører sig til. Nu får I også æren af den. Betydning for os, og den slutter vi altid af med. Så nu får I også lov til at høre det.